Og Ole Kolster, du er taget ud til Koldingsunds venner, og deres mærkesag nummer 1, den er kommet et skridt tættere på realisering i dag. Hvad er det, de kan skimte i horisonten? De kan skimte det, som de har arbejdet på i 25 år. Altså dagen i dag, hvor der blev smilet, og der var optimisme rundt omkring i landet. Der var også kritiske stemmer, men det er jo blevet kaldt den helt store historiske dag. Der er det sådan her på Djursland, der tror jeg godt, jeg tør sige, at din forening og dig, at I er glade i optimisme. Hvad var det ved det forlig, der blev fremlagt i dag, som gør, at I ser lys på fremtiden? Jamen, i Koldingsunds venner er vi begejstrede i dag. Det er klart, fordi Koldingsunds gendannelse som sø er nævnt som en mulighed direkte i aftalen. Og det vil jo altså være Jyllands største sø, hvis eller når den bliver gendannet. Og ikke nok med, at det er nævnt, der er også taget som eksempel på, at man skal lave en forundersøgelse for at afklare, hvordan og så hvorledes, for at få en beslutning om det her. Og den er placeret i sådan en milliardramme til også at hjælpe med at fjerne kvælstof og hjælpe havet. Jeg tror mange ser stusset, altså en forening på Djursland, der pludselig bliver nævnt, da den her aftale, eller et projekt på Djursland pludselig bliver nævnt, da den her store aftale, den bliver præsenteret. Prøv lige at hjælpe os ud i krogene af Danmark med, hvad er det, I gerne vil? Vi vil gerne gendanne Jyllands største sø, og tager vi og ser her ind i landet, så 20 kilometer herfra ligger Kolin, og derfra og så til et par kilometer herfra, 17 kilometer, der strækker der sig et område, der ligger under havet, og hvor vandet bliver pumpet op. Det har været sø for 150 år siden, og det er landbrugsjord nu, og så er der mulighed for at få det gendannet som en sø. Og det vil blive et kæmpe sammenhængende naturområde, og vi har brug for mere natur. Og hvad er det, altså det som Folketinget nu har vedtaget i dag, hvis det kan føres ud i livet her, hvad er det så, der vil ske med det her område? Der vil vi få en fantastisk bedre biodiversitet i vandet, i søen, langs med bredderne i hele området her. Plus at søen vil også hjælpe havet. Altså søen har det sådan, altså 3/4 af det åvand og overfladevand, der kommer på Djursland, det kommer ud her af Grenåen, hvor vi står og løber ud i Kattegat 3 kilometer herfra. Og en sø kan omdanne noget af det kvælstof, der er fra at være i vandet, hvor det skader udhavet, til at komme op i luften her, hvor det er ganske harmløst. Men man kan sige, at du vandt første halvleg i dag ved, at nu er du kommet ind på det landspolitiske bord. Ja. Men der er jo en masse snubletråde, altså fordi området i dag, det ejes og bruges af nogle andre, landmændene. Ja. Hvad skal vi gøre ved det? Og respekt for dem, og de har dyrket det her i 150 år. Men det er så meget højintensivt landbrug, som også belaster miljøet. Og de har altså oplevet sidste år, at op mod 1/3 af landbrugsarealet var oversvømmet, da det var værst. Så de har også et problem. Selvfølgelig skal de have erstatning. Det er jo også en del af den her aftale med den grønne trepart. Men det vil jo skabe nogle muligheder for andre erhverv. Naturturismen, plus altså det med biodiversitet og et renere havmiljø. Men nu siger du, at de skal have erstatning. Men hvad nu, hvis de ikke har lyst? Hvis de nu siger, jamen altså i 150 år har det været landbrugsjord, og det vil vi gerne have, det skal fortsætte med, så kommer du vel ingen vegne? Jo, og der tænker jeg, der er vi oppe i en national skala her. Der er mange ligheder med, da Skjern Å blev genslynget, der vedtog man en anlægslov, og det sikrede sådan set ejerne nogle rettigheder med hensyn til, hvis de synes, de ikke fik nok, så kom der en taksation, og så blev der en afgørelse der. Det at lave en anlægslov, det gav også mere ro på dengang i Midtjylland. Og det kan også bruges, når vi skal have Jyllands største sø, Koldingssund. Mener du, at det her projekt, altså det her naturbeskyttelsesprojekt, er det så vigtigt, at man godt må tvinge armen rundt på de her landmænd, som i øjeblikket ejer jorden? Ja, og når man sikrer de rettigheder, de får i en anlægslov. Og vi kan også sige, at naturen tvinger dem jo også, altså når 1/3 har været oversvømmet. Det er jo altså ikke godt for landbruget. Og Danmark er jo sådan set forpligtet til at skaffe meget mere natur. Det er forpligtet til EU, det er forpligtet til FN-aftaler.
Så hvorfor ikke tage et stort sammenhængende område, hvor der sådan set er fordele både på biodiversitet, både for Kattegat og energibesparelser og ja, sådan set hele paletten. Man kunne jo også, hvis man havde lyst til at søge efter optimisme, sige Skjernå-projektet. Det gik jo egentlig meget godt med at få aftalerne på plads. Og se, hvad glæde man har også af den, og af Filsø, Vildstadsø. Nu er sjællænderne ved at indrette Søborg Sø i Nordsjælland. Altså, det giver nogle kvaliteter, og det giver noget mere natur, som Danmark trænger til. Mads Nikolajsen, nu er der nogen, der tænker, hvorfor står de på en smuk, vild, romantisk bro? Lad os lige her til slut, lad os lige få, hvorfor vi egentlig står lige præcis her. Det er broen her, den går lige over Grenåen, hvor Grenåen starter, eller hvor Nordkanalen og Sydkanalen fra Kolindsund sammen løber sammen, og så fortsætter i det, der hedder Grenå. Og det løber så 3 kilometer herned forbi Kattegat, sætter så ud i Kattegat. Og det er jo altså 3/4 af åvandet på Djursland, der sådan set passerer forbi lige her. Ja. Og så bare lige her til slut, så kan man jo sige, hvis vi får sat en bom i herop, så stopper vandet, og så er det måske, at vi i fremtiden får en ny smuk sø. Ja, vi skal nok ikke sætte en bom i, vi skal bare